Heroppe, der vil vi snakke om noget helt andet. Vi vil nemlig snakke om potent mad. Nogle kan jo nok tænke tilbage på Casanova, og nu er vi kommet med sådan en lille forbrugerundersøgelse af, hvordan kunne det egentlig være, at Casanova var i stand til, kan man sige, at holde så længe. Han havde jo en meget, meget imponerende potens, Christian Bitz. Det må han have. Og du er jo simpelthen vores madekspert, så hvad er mere relevant end at spørge dig, hvad søren var det, Casanova han spiste dengang? Ja, det må i hvert fald være en del af forklaringen på, at han havde sådan en spændende hverdag. Og man det siger, kan sige, han havde noget fat. Østers var han glad for, ikke? Jo, altså legenden siger egentlig, at han startede hver morgen med at spise 50 østers, selvfølgelig serveret på en nøgen kvinde. Og det var der egentlig måske rigtig god mening i, ikke nødvendigvis den nøgne kvinde. Men hvis man kigger på østers, så indeholder det rigtig meget zink, som faktisk har betydning for produktionen af sæd, hvilket han jo må have haft et vist forbrug af. Og så indeholder det også et stof, som faktisk kan være med til at øge dannelsen af det mandlige kønshormon testosteron. Så man kan sige, at østers er en af de her fødevarer, som i teorien i hvert fald godt kan øge den seksuelle lyst. Så det var en ganske glimrende start på morgenen. Yes, så vi skal i gang med at spise nogle østers. Ja. Vi har jo legnet en masse fødevarer op her. Det næste, der står i regningen, det er jo champagne, og det er jo sådan, også mest i sammenhæng alkohol. For det er jo noget, mange kan referere til, at der sker jo noget med ens seksuelle lyst, når man indtager alkohol. Ja, det kan jo være, at det Casanova har brugt til at forføre kvinderne eller hælde på dem lige inden, så bliver det måske lidt lettere, vil nogen have erfaring for. Men i hvert fald champagne, kan man sige, i mindre mængder, så er det jo med til netop, at vi smider hæmningerne. Så det kan godt fungere i mindre mængder. Drikker man det i større mængder, så ved vi også godt, hvad der sker. Så bliver man måske ikke helt så oplagt og så klar til den slags ting. Så alkohol er nok mest den her med at smide hæmningerne, og som han måske har brugt til kvinderne frem for ham selv. Så tror jeg ikke, han ville kunne præstere så meget, hvis han drikker så meget det her. Nej, det kan godt være. Men mørk chokolade, det er i hvert fald noget, som vi har talt om i mange sammenhænge. Ja. Mørk chokolade, det er åbenbart godt for hvad som helst. Jeg har jo næsten altid syet mørk chokolade med. Jeg elsker mørk chokolade. Og mørk chokolade er rigtig godt for rigtig mange ting. Der er nogen, der har kaldt det en grøntsag i forklædning. Men altså, som udgangspunkt, så indeholder chokoladestoffer, som igen øger dannelsen af sådan nogle af serotonin i hjernen, som gør, at man egentlig får sådan en kortvarig lykkefølelse og glæde, hvilket også kan være med til at øge lysten til sex selvfølgelig. Så kan man sige, for mænds vedkommende, også for kvinders vedkommende, så indeholder det også nogle, altså det her kakaosmør indeholder nogle stoffer, som gør, at vi får øget blodgennemstrømningen ned til kønsorganerne, som ender også til hjernen, som egentlig gør, at det giver nogle bedre forudsætninger for, at man kan holde det kørende. Så vil sige, på nuværende tidspunkt, der skal min kost bestå af østers, mørk chokolade og champagne. Så har det virkelig potent mad, kan man sige. Ja, det er da en god morgen. Kan jeg så også spæde den op med nogle krydderurter? Ja, det kan du. Nu kommer vi over i den lidt mere eksotiske afdeling, for der er rigtig mange, vi har også siddet ude og talt bag, eller her før vi gik på i morges, talte om alle mulige mærkelige fødevarer, man har hørt om, kan øge potensen. Og krydderurter er også noget af det, man har brugt, kan man sige, i oldtidens Grækenland og også i Romerriget, de her ting, som måske har en eller anden form for effekt. Det samme har hvidløg, man har brugt i årtusinder. Der vil jeg også skyde ind og sige, det kan jo også have et modsat effekt. Hvis man lugter ud af munden. Ja, det er det. Og sådan er der så meget. Og man kan sige, samlet set, så er der en ikke særlig god videnskabelig dokumentation for, at det her det rent faktisk virker. Men der er måske noget, der indikerer, at det kan hjælpe en på vej. Og så er der lige ginseng, som rent faktisk her for nylig i et studie med kvinder i overgangsalderen, har vist, kan øge seksuel lysten. Så der er måske noget om det her, men det er lidt svært at gennemskue sådan rent videnskabeligt, lige præcis hvad det er for nogle stoffer, der virker. Og måske hænger det sammen med nogle andre ting. Så, og så er der et spændende felt. Den vokse ser måske tænke, hvorfor er der ikke Viagra på bordet? Hvorfor er der ikke Debits? Jamen, jeg har desperat prøvet at skaffe det i går. Og jeg virkede, måske var fordi, at jeg virkede for desperat, da jeg ringede til mine lægevenner for at få fat i Viagra. Men jeg sagde, det var hertil. Men, så jeg har ikke lykket, det er ikke lykkes mig at skaffe. Men det er vel det eneste stof, som man kan sige, det ved, man har en eller anden effekt, ikke? Jo, og man kan sige, at Viagra blev opfundet med en fejl. Det blev faktisk udviklet som hjertemedicin, og så fandt man ud af, at det havde nogle mere eller mindre heldige eller uheldige bivirkninger. Og så blev det så kommet på markedet som et potensmiddel. Men Viagra øger jo ikke lysten til sex. Det kan man sige, det fremmer potensen. Men man skal stadigvæk ligesom blive stimuleret for, at man får glæde af det. Så det øger blodgennemstrømningen til, i det her tilfælde, mandens kønsorgan. Ja. Og den sidste dernede, det er humus. Det er humus. Hvad er det med det? Det var det mest usexede, jeg overhovedet kunne finde. Men det er faktisk således, at i kikærter, den har en meget speciel sammensætning af proteiner, som igen kan være med til at øge dannelsen af testosteron, altså det mandlige kønshormon, hvilket kan være med til at give os en større sexlyst. Så indeholder det hvidløg. Det indeholder også det her sesamolie, eller tahini, som også er rig på de her monoumættede fedtsyre, som igen kan øge blodgennemstrømningen. Så altså humus, vil jeg sige, det er det, man skal gå på, hvis man virkelig vil se en effekt, i stedet for de her, kan man sige, sådan semi-videnskabelige forklaringer. Så humus, det er noget af det, der virker? Det virker. Man får lige lidt med ånden.
Også hummus, hvor man også dårlig ånd af hummus. Ja, hvis der er hvidløg i, så kan man sige, så har vi lidt det behøves der ikke, men altså, så kan... Arh, det smager meget godt, ikke? Nå, okay. Så konklusionen på alt det her, hvad er det? Jamen, det er, at der er ikke noget hokus-pokus-middel, der får det hele til at stritte, om jeg så må sige. Det handler om en god, sund livsstil, som det basale, og så kan man selvfølgelig, når man har det på plads, og man får dyrket sin motion og alt det her, så kan man måske begynde at gå ombord i nogle af de her mere specifikke fødevarer. Og så skal man aldrig underkende effekten af at kunne dupere kvinden med lidt dyre råvarer. Det er jo også noget, der imponerer hende og måske gør hende mere... Blød i knæene? Ja. Og det er jo så det sidste, man skal huske. Man skal have en partner, inden man går i gang med alt det her. Det er ellers er det helt jo ligegyldigt. Ja, det kan man sige. Det er der måske nogen, der vil mene. Efter den her meget potente snak, så tror jeg, vi skal ud til dig, Ida, som vel kan fortsætte lidt i samme spor. Ja, jeg kan i hvert fald sige så meget, så efter nyhederne kan du derhjemme få lov til at se et temmelig utraditionelt modeshow. Det er et modeshow, der indeholder de her fire herlige mandemodeller, som også i øvrigt er håndværkere til dagligt. I viser det seneste nye skrig inden for håndværkermode. Og Kasper, hvor vigtigt er det for dig at rende rundt i noget ordentligt klunds, når du kravler rundt på et stillage? Det er super vigtigt, og især at se præsentabel ud for kunderne. Jeg glæder mig til, at det ikke bare er jer, der kan pifte, og også damer, men nu bliver det omvendt. Vi får lov til at pifte jer. Det er alt sammen efter nyhederne. Vi ses.